Hvad i alverden foregår der herovre? Hvem er det, der holder imellem de her hække og absolut fatter Zero? Hallo, mate? You okay? Mate? What are you doing? Hvad er det? Er det hækkeløb, du har gang i? Hvad er det bogstaveligt talt, han laver ham herinde? Jeg ved godt, det skal forestille... Jeg ved godt, det er en AI-computer, der skal forestille at være en ægte spiller. Men det går ikke synderligt godt for ham herinde. Jeg er ikke imponeret. Hvad er det lige præcis, han har gang i? Han kan slet ikke styre den der bil der. What is going on? Boys and girls, velkommen til Forza. I den her gang i Retard Edition, hvor Litrino derinde, han har nogle problemer. Han har nogle problemer. Jeg har lyst til at hjælpe ham. Altså, jeg har bogstaveligt talt lyst til at hjælpe ham. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe, han skal have så mange problemer. Nej, jeg kan ikke ramme ham. Jeg kan ikke ramme ham. Han blev usynlig, når jeg prøver at køre ind i ham. Og nu er han væk. Han er borte med blæsten. Lynhurtigt er han væk. Men han har stadigvæk problemer, kan jeg se. Han har stadigvæk problemer. Han har hissige problemer. Litrino. Action. Hvad kan jeg gøre ved ham? Invite to convoy. Join convoy. Inspect player. Er det rent faktisk en ægte spiller? Er vi online? Det skulle godt være, vi er. Men så har han i hvert fald stadigvæk under alle omstændigheder voldsomt brug for hjælp. Boys and girls, velkommen til Forza Horizon. Og det bliver en speciel omgang i dag. Mest fordi, at jeg laver en perfect samkørsel med ham der. Med cyklerne oven på taget. Det kan man sgu da også lade være med. Det er et racerspil, homeboy. Der er ingen, der gider at køre rundt med cykler på taget. Du skal have en beefed up rallybil, ligesom min. En muskelbil, der vil noget, ikke? Man kører ikke rundt med fucking cykler på taget, mand. Hvad er dit problem? Møllen. Måske mit favorite spot i hele det her game. Møllen. Hvor man kan lave noget nice big air. Få noget fart på. Køre hen over bakken. Og sige, hello mølle, kan vi please få noget air? Never mind. Her vil man måske trykke rewind, hvis man var en noob, en begynder til det her spil. Lad mig se en gang. Det er faktisk ikke helt der, vi er. Difficulty settings. Lad os lige prøve at hoppe herind. Hvad kan der mon være herinde? Bum, bum, lum, bum, bum. Rewind. Kunne vi måske sige, no please. Og vi får en difficulty bonus. Ja tak. Rewind off. I think yes. Johnny til det gade. Zero rewinds. Jeg tager det her spil alvorligt. Jeg ved ikke med dig, men jeg gør. Zero rewinds. Zero rewinds, det er den eneste rigtige måde at spille på. Man har ikke rigtig respekt for sig selv som Forza-spiller, hvis man kører med rewind på. Jeg gider i hvert fald ikke. I skal være velkommen til det. Selvfølgelig, det er ikke alle, der kan være lige så begavet til racerspil, som jeg er. Det er helt fair, hvis I gerne vil spille med noget rewind på. Det bliver bare ikke lige for mig. Det bliver nej takker fra mig, marker, som man siger. Turn right, I will. Prøv lige at se, hvordan jeg bare skærer igennem svingene. Altså, det er som en brandvarm vinkelsliber, der bare lige... Okay, der lige skal... En vinkelsliber, der lige skal smøres lidt. Men ellers så kører den ned med glidende. Det er rigtig lækkert, som jeg skærer igennem svingene. Det er også fordi, jeg ligger lige bladet på vejen, mand. Hvad fanden? Hvad fanden i helvede, mand? No perk. Jeg har ikke engang brug for at bruge de der perks der. Perks, det er cheats. Jeg har ikke brug for dem. Så vi er på vej hen til et race nu, hvor jeg skal forsøge at vinde med Zero Rewinds. Det skal nok blive jette bro. Vi er der lige om 2 sekunder. Det var et eller andet street race, et eller andet i den stil. Jeg glæder mig til at prøve at se, hvad det er for noget. Jeg har min nye Timex-bil med mig. Vafler på nummerpladen. Alt det kører bare. Johnny Gade, a.k.a. Mr. Sausage. Going for the golden medal igen. Ja tak. Okay, start race event. Wow, fedt paint job, du har derovre på bilen til højre, I will say. Hov, jeg glemte at trykke... Okay, vi giver dem en chance. Jeg glemte at trykke... Hvorfor er de så hurtige? Jesus Christ, var det bare fordi, jeg glemte at trykke speederen i bund? Kan jeg ikke se, hvem jeg kører mod? Fordi det der, det synes jeg virker lidt hissigt. Altså, nu skal nok de køre hurtigt. Men alligevel, de får lige en chance, fordi jeg glemmer at trykke... Tryk... Accelerator-knappen ned. Det går nok, det går nok. Prøv lige at se, som vi skærer ind på dem her. Vi skærer igennem feltet. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Og som sagt, Zero Rewind. Jeg har slået knappen helt af, for jeg har ikke brug for den. Johnny to the G. I don't need the rewinds. I don't need them. For det meste har jeg ikke brug for dem i hvert fald. Der kunne jeg måske godt lige... Men igen, jeg udfordrer mig selv. Zero Rewinds. I do not need them. Vi har taget en flot 7. plads her. Lige røven af kaptajn Kalle. Det skal nok gå. Vi bremser lige lidt ind i svinget, skærer igennem det, uden problemer, tager det næste sving. Kaptajn Kalles fed røv, den er lidt i vejen her. Vi kommer forbi ham. Ja tak. Vi sigter mod førstepladsen nu. Vi skal bare lige forbi alle de hater heroppe.
Oh, hello. Thank you very much. Og der er kommet førstepladsen. Det kunne være fedt, hvis I lige ville flytte jer lidt. Jeg kommer op til at bruge jer som bremseskiver igennem hele det løb her. I do not like you. Jeg kører altid de her events som en slags radiobil. Det gælder bare om at smadre ind i de andre. Det er måden, man vender på. Pisse, jeg ramte den der. Det gør jeg. Hvis ikke jeg havde ramt det checkpoint, der skulle tilbage, også? Så var det en guaranteed 12. plads lige der. Men whatevs. Vi kører. Og vi ligger nummer 1. Og vi er 52% igennem løbet. Og det er smukt. Ja, tak. Vi kommer så nogenlunde igennem det sving der. Alt er godt. Zero rewinds. Og vi... Okay. Vi sørger lige for, at døren den er lukket i højre side. Og så skærer vi igennem det her sving. Og vi ryger lidt ud i noget lort her. Men vi er stadigvæk godt med, føler jeg. Vi ryger lidt ud i noget lort, men vi er stadigvæk godt med, føler jeg. Nu skal den bare have noget Jonna. Den skal bare have noget Jonna her. Zero rewinds. Lad os se en gang. Ja da. Skær igennem svingene. Som om, at det er det nemmeste, jeg nogensinde har lavet i hele mit liv. Op forbi publikum her. De er alle sammen imponeret. Johnny til det gade. Lige hen og kysse banden der. Sådan der, mand. Der æder man med fart på drengen. Der er fart på drengen. Skær igennem svingene. Ligger nummer 1. 84% af løbet completed. Og han ligner en. Han ligner en, der gør det. Han ligner en, der laver en håndbremsevending hen over målstregen her. Jeg kan nærmest fornemme, hvordan han håndbremsevendinger lige hen over målstregen. Det er så smukt, når han gør det på den måde. Lad os se, om han kan gøre det. Håndbremsevending hen over målstregen. Op. Lad os lige se. Nå, det var sgu da... Hvad søren? Det var da... Det ved jeg sgu ikke lige, hvorfor den gjorde. Jeg havde ellers slået det af. Det var lidt sjovt. Nå. Det var mærkeligt. Det ved jeg sgu ikke lige... Der må være sket en bug eller et eller andet. Jeg trykkede i hvert fald ikke på noget. Og jeg havde slået det af. Jeg ved ikke. Der er noget galt der. Det kan jeg selvfølgelig godt sige. Men ikke til så mindre, så får vi en guldmedalje. Åh, jeg kan smage guldet. Ja, det smager lidt af metal. Sådan. Så lad os ikke snakke mere om det. Zero rewinds blev det altså til, og endnu en guldmedalje. Altså, han racker dem bare op. Der kan snart ikke være mere i mit gevindskab. Det er for sindssygt. Altså, mit skab er fyldt op med pokaler, medaljer, accolades, awards, præmier og biler. Altså, det er smukt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har biler i mit præmieskab, men det har jeg. Hvad har jeg så låst op for nu? Horizon Winter Season. Det glæder jeg mig med til. Det er den pæneste sæson. Det er klart den pæneste sæson. Vinter elsker jeg, så er det bare helt hvidt, og der er snelandskab. You've qualified for Horizon Winter Season. Conditions and competition will be fierce. Okay. PC covers and hot water bottles are optional. Dope, man. Hvad er det her nede? Horizon Festival site. Der er sket noget nyt. Jeg ved, hvad det er. I do not know, men lad os da bare komme derned af. Dope, man. Okay, next season. We are here. Season changing. Oh, ja yeah, tak. Winter is here. Det er ren Game of Thrones. Giv dem White Walkers, når de også kommer ud forbi The Great Wall nu og overtager hele Horizon-verden. Prøv lige at se, det er smukt. Se, det er smukt. I like it. Welcome to the winter season. Okay. I'm putting together our winter showcase. All right. If you can think of a driver with a little bit of experience, a lot of influence. Og selv kortet har ændret sig. Be sure to let me know, yeah? Fedt, kortet har også ændret sig. Det er rent snelandskab nu. Og jeg er bare sådan en snehar. We want to find out who is the best road racer here at Horizon. Det er mig. Taking the fastest qualifiers through after each round and eliminating the rest. Okay. Welcome to round 3. Jo tak. Yes. You're really nailing all of those speed traps, aren't you? Ja da. Don't stop now. I'm just getting started. Okay. Is på. Altså de er glade for mig. Altså de vil sgu gerne se, at der sker noget. Jeg fik faktisk også en besked omkring en lade. Kan I huske jer, der er OG viewers? På et tidspunkt der besøgte jeg sådan en lade, der gjorde at jeg fandt et eller andet sjælden bil, som skulle restaureres. Den er blevet færdig. Jeg ved bare ikke lige hvor det er. Lige præcis er laden den er. Men det burde jeg lige finde ud af, for jeg kunne vist komme og hente den nu. Og det ville være ret dope. Hvad er det her for noget? Et hus? Er det den her? Nå, det er bogstaveligt talt mit hus. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvor den er henne, den der. Okay, jeg har en idé. Hvad hvis jeg bare gør sådan her? Sætter barnen på. Altså de der lader, jeg har fundet. Bum, bum, lum, lum. Okay. Det var måske lidt nemmere at gøre sådan der. Okay, og så går vi ned til barn finds. Sætter den på. Ja, og så trykker vi back. Så kan vi vel se
det som det eneste, de her barn finds. Altså, okay, jeg har bare fundet 0 lader, eller hvad, eller hvor langt. Wow, er det helt heroppe? Okay, der er en her. Barn find. Har jeg rent faktisk været deroppe? Kan det passe? Er det den, der er så langt op? Var det der, jeg var? Der er jo sygt langt deroppe, mand. Men det må jo nærmest være den. Det er den eneste, jeg har været ved. Lad os prøve det. Wow, det er nøjeren at køre nu. Det er sygt nøjeren at køre nu, når der er sne på vejene. Jeg er eddermame glad for, at jeg fik tippet om at købe den her rallybil, for jeg tror, den har en virkelig god handling. Den er selvfølgelig god på dirt, men man ikke også, den er god på altså sne. Generelt bare sådan slippery slopes. Den kører i hvert fald rimelig nice. Jeg føler, den hænger sådan okay i, men jeg kan godt mærke, at den der bil vil dreje. Det kan jeg mærke. Men jeg kan virkelig også godt mærke, at vejene de er sygt glatte nu. Man skal virkelig passe på. Og så alligevel bare op og lige at køre 250 km i timen. Hvorfor ikke? Ja, det er jo en rallybil, vi sidder i. Så jeg vil lige så godt lige give den lidt gas. Men jeg kan virkelig godt mærke, at... Hold on, speed trap. Jeg kan virkelig godt mærke, at, at vejene de er sådan lidt mere djævelsk nu. Au, der var en klip. Men jeg har som sagt sat kursen mod den der lade der. Fordi der skal jeg videre med mig op og lige se, om den der bil den er blevet restaureret, så vi kan tjekke den ud. Men det, jeg har sat kursen mod, det er faktisk ikke laden. Der var en vaskeægte bil, og der var en bil mere derovre. Han skal også bare lige fatte det. Væk med dig. Jeg har faktisk sat kurs mod et fast travel board i stedet. De her boards, man kan besøge, og så kan man fast travel til dem næste gang, hvis man vil. Det koster dog 10.000, men det er worth it, synes jeg, fordi man bruger virkelig meget tid på at køre på tværs af kortet. Så det er faktisk der, jeg skal op nu, for lige at få det her fast travel board, så jeg lidt nemmere kan komme op i toppen af kortet næste gang, fordi det er virkelig langt op, helt op i north. Og winter er ikke bare coming, winter is here. Indeed. Men prøv lige at se landskabet. It's very, very delicious at se på. Så er vi sgu ved at være der. 600 meter. Og det ser ud til bare at være straight ahead. Skal jeg prøve at se? Skal jeg bare prøve at holde den ind og se, om vi kan ramme det? Skal jeg prøve bare at holde den ind? Lige der. Boom. Nemt, mand. Så fik vi lige det der fast travel board, så vi næste gang kan komme lidt hurtigere op. Fordi Jesus, det tager så lang tid at køre hele vejen op. Altså, jeg kan bare ikke lide, der står ikke nu ved det her barn find. Det kan jeg ikke rigtig lide, men den er grå til gengæld. Så spørgsmålet er, om den ikke bliver sådan farvet, når vi besøger den her næste gang. Jeg tror altså, det er deroppe. Det kan også godt være, at jeg tager fuldstændig fejl. Men nu giver jeg det en chance i hvert fald, så må vi se, om det er det. Det ligger heroppe i bjergene eller andet sted. Jeg kan huske, den sidste lade, jeg fandt, den var helt oppe på toppen af nogle bjerge, så altså... Det skal nok passe det, den deroppe. Men jeg ved bare ikke, om det er den, jeg skal besøge for at få bilen. Det kunne også godt være, det var ved festival-siten. Hvis jeg var på festivalspladsen, jeg skulle få bilen, så er jeg jo så lige kørt totalt væk fra den igen. Men det må vi ikke håbe, det er. Lad os håbe, det er heroppe, hvis jeg overhovedet... Og jeg spørgsmål er, om jeg kan komme herop, når det er så glat. Der er jo sne over det hele. Den skulle faktisk ligge lige heroppe. Kan jeg komme op af det her? Kan jeg komme op? Det går vist lige. Wow, der går nok glat. Så heroppe et sted... Bummelum... På den anden side den her klip. Heroppe måske. Hello? Heroppe. Eller hvad? Hallo? På kortet er der sgu da en barn lige her. Nej, jeg ikke sige det er en af dem, der man selv skal finde. Nej. Nej, er det en af dem, der... Skal jeg selv finde den igen nu? Og så alligevel er det ikke den her. Det er overhovedet ikke den. Okay, jeg kunne forstå faktisk, at jeg har fået nogle gaver. Prøv lige at tjekke min indbakke her. Der står der, jeg har fået alt muligt. Hvad er det her for noget? Jeg har fået 10 wheelspins også. If you liked the Horizon wheelspin, wait till you try the Horizon super wheelspin. Whoa. Same principle, but you get 3 prizes instead of 1. Plus a higher chance of winning something really special. Okay, dope. Hvad sker der for, at jeg har fået de her super spins? Jeg havde været 12 spins til det her superhjul. Jeg kan da være en vanvittig... Det var lige før, jeg fik en vanvittig ting. Der var lige 2 biler der, eller hvad? What the hell, man? Sindssygt. Altså, det er da for vanvittigt, det her superhjul her. Jesus Christ, man får bare kastet ting i hovedet. 500.000, det er virkelig meget. Og så lige en bil mere, eller hvad? Ja, en Ford Mustang. Hold da kæft, man. Jeg ved, om man kan vinde sådan nogle Lambos og Ferrari og sådan noget helt crazy Bugattis. Det kunne være sindssygt. Lad os se, hvad vi får her. Wedding night. En truck? Er der lastbiler med i spillet? Det viser slet ikke. Jesus Christ, man. Trucks alligevel. Kom så. Giv mig noget sweet. Giv mig et eller andet chillen ride. Ikke en Ford Focus. Golden cowboy hat. Okay, det var nok det mest wack spin, jeg nogensinde har fået der. Med mindre den her cowboy hat, den er sjældent. Jeg tvivler. Kom så med en bil. Der er en bil. Dodge Viper. Ikke dårligt lige en Dodge Viper. Hvad sker der for, at jeg har fået alle de spins her? I do not know.
Forza Horizon, så hvis jeg havde fået den der bil, der var ovenover, det ville være vanvittigt. Hvad fik jeg der? Jeg kan godt have haft den der hvide og blå bil, der var lige over de der glasses der. Den ser hissig ud. Jeg fik den anden over en eller anden slags rallybil. Okay, lad os se. Sidste 5 spins her. Der fik jeg en bil mere. Og en bil mere. Vi fik sgu en Ferrari, men den gamle en af slagsen. Altså, det her, det er jo vanvittigt. Min bilsamling, den bliver lige fordoblet nu. Super wheelspin, det er jo bare vanvittigt. Det er næsten for godt, det her. Altså, man får jo bare foræret biler. Jeg får jo bare foræret biler. Det er jo næsten for nemt. Jeg synes, det virker sådan lidt random, men den så syret en Lotus der. Okay, lad os se. De sidste par spins. Får vi noget lige? Den så syret den der Veloster. Hissy stuff, man. Sidste spin. Jeg skal love for, at jeg fik nogle biler og nogle credits her. Er du sindssyg, mand? Hvad rammer vi her? En Buick. Og en Charger. Den så fed ud, den der Daytona derovre. Var det egentlig ikke den, jeg kunne vælge i starten? En af de biler, jeg kunne vælge i starten, det tror jeg faktisk, det var. Nå, jamen så fik man da lige opgraderet med 9 plus nye biler. Ikke dårligt. My cars. 19 ownede nu. Var de syge, nogle af dem? Den der new. Hvorfor står der sådan en vinterlogo? Er det fordi, den er god til at køre om vinteren? Den sidder man med hissig ud. Den er ikke særlig hissig til gengæld. Og vi fik den der, en Viper 866. Og der fik vi Charger Daytona. Ja, den er lav. Den der, den er fed Viper, men den er faktisk ikke sådan en... Den er ikke sådan mega sjælden. Den der til gengæld, den var legendary. Den kører overhovedet ikke hurtigt på nogen måde, men den er legendary. Så det må vi jo. Der var en Cobra, vi åbenbart også fik. Den kører heller ikke hurtigt. En Falcon, den kører heller ikke hurtigt. Veloster kører heller ikke hurtigt. Og der fik vi vores kæmpe lastbil. Der var faktisk ikke nogen af de her biler, der sådan var sjælden. Muscler. What? Muscler? Var det en af dem, jeg fik? Eller var det den, jeg åbnede en besked med min indbakke, hvor der stod det der? Muscler, er det ikke en af de hurtigste biler i spillet? Jeg synes, jeg lavede den der reaktionsvideo, hvor jeg reagerede på de hurtigste forspillere. Hvor fanden har jeg fået den fra? Og slap af den og røv hurtigt den der, også 899. Det var en af de første biler, jeg fik. Og den der, den har jeg købt, ved jeg. Hvordan har jeg fået en Muscler? Den er jo vanvittig. Altså sådan virkelig vanvittig. Altså, jeg bliver nødt til at hoppe i den her car. Get in this car. Ja tak. Sindssygt, mand. Nå, vi kom fra den der lade der, men nu bliver jeg nødt til lige at tjekke den her bil ud. Jeg tjekkede bare lige min indbakke, og så var der en masse breve, hvor jeg kunne få alt muligt. Jesus Christ, boy. Og det værste, jeg kan ikke huske, jeg ved seriøst ikke, hvordan jeg fik den. Jeg tror nok, jeg åbnede brev, og så var den der. Altså, jeg kan lige prøve at vise jer det. Nu virker jeg også totalt noobcaked. Men jeg gik herind i message center, og så var der bare en masse gaver. I'm not kidding. Så var der bare nogle clothing, og der var spins og sådan noget, pretty dope. Nå, jamen nu har jeg en Muscler, som er vist en af de hurtigste biler i, hvad er det her for noget? Har jeg stadigvæk 9 almindelige wheelspins? Hvad er det her for noget? Jeg har 9 almindelige wheelspins også, okay. Jamen det fortsætter åbenbart for evigt, det her. Men jeg kan så godt se, der var så lige en coupé. Men jeg kan godt se, at de her wheelspins, de er der godt nok ingenting i forhold til de der super wheelspins. De er jo vanvittige, de der super wheelspins. Hold da kæft, mand. Ej, jeg gad godt have the car. Nova Super. Og man kan bare trykke. Så går det lidt hurtigere. Okay. Det går lidt hurtigere, så man bare trykker. 180, ja. Ikke dårligt. Vi har fandme næsten en 1,5 million nu, mand. Ikke dumt. En hu. Hvad fanden skal jeg bruge den til? Absolut ingenting. 50, fint nok. Hvad får jeg her? En Firebird Trans Am Pontiac. Okay. Hvad får vi her? 5.000. Og sidste spin, hvad får vi her? Vi får en grim folkevogn. Men det er så i orden. Det er så i orden. World map. Hvad er det her for noget? Edinburgh Stockbridge. Det er street race, der er kommet. Okay, og jeg kan forstå den her lade her, som jeg har fundet. Den sker der ikke rigtig noget ved alligevel. Jeg troede, jeg skulle køre op til laden, og så kunne jeg få min bil. Det var ikke helt det, der var tilfældet, åbenbart. Jeg skal lige have googlet, hvordan helvede jeg så får den der bil der. Ja, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg har gjort med den der lade bil der. Den finder jeg nok aldrig, eller så har jeg fået den. Jeg har fået så mange biler, jeg ikke kan holde styr på det længere. Anyways, jeg indtager sådan en Behemoth Showcase event, hvor man skal køre imod andre... Avatars fra andre spillere, man kører imod, åbenbart.
Og det er vist sådan noget rigtig winter-agtig event. Jeg kan i hvert fald se den bil, jeg hopper ind i nu. Det er da i hvert fald en rigtig rally winter-agtig bil. Hvad skal der her? Hallo? Bliver jeg bortført af rumvæsner nu? Hover transfer. Hvad i alverden er det her? Hallo? Nå. Ja, det ved jeg ikke, men nu er jeg her i hvert fald. Der er sgu da ikke vinter længere. Like you're just getting started. Hey sausage. This showcase is as good an opportunity as you'll get to have some fans screaming your name. Okay. Jamen, jeg synes ikke rigtigt, der er vinter længere. Hvad er der lige sket her? Er vi røget ind i en tidsmaskine? Det er der overhovedet ikke vinter, det her. What? Det ser faktisk ud, som om der er sommer. Okay, fair nok. Wow! Hvad sker der her? Hvad? Hvad i alverden sker der her? Hvad are you kidding me? Okay. Wow. Øj. Misser jeg det der checkpoint? Ah nej. Videre. Wow. Hvad er det her for noget? Jesus, man. What the ballsack? Wow. Det er for sindssygt, det her. Jeg ved ikke rigtig, hvad der går ud på, men jeg skal vist slå ham der, tror jeg. Det virker lidt lollet, det her. Hvad er det for et skib, der kan hoppe, jeg kører mod? Det virker meget lollet. Men også meget grineren. Jesus, man. Wow. Hvordan er det også, det der skib der, det kører? Det kører jo helt hjernedødt. Jesus Christ. Okay. Det er godt nok svært at køre her. Det er meget glat. Okay, 58% færdig. Vi skal vinde det her løb i hvert fald. Wow, stakkels dyr. Okidoki. Jeg tror lige, vi tager en rewind på den der, fordi jeg tror aldrig, jeg kommer over det der styrt. Jeg tror ikke, vi skal køre ind i ham her næste gang. Jeg tror, vi lader være med at køre ind i ham. Jeg tror, jeg er bedst. Sådan der. Det tror jeg er lidt bedre. Zero rewinds, by the way. Jeg ved, om man overhovedet kan vinde det her løb, eller om det er meningen, man skal tabe. Oj. Au. Jeg tror i hvert fald ikke, jeg vinder det her løb. Oj, ej, han kommer godt nok meget ud til siden der. Måske har han en lille chance til sidst for at vinde. Ej, okay, det gør jeg ikke. Det gør jeg 100% ikke. Den har han. Eller hvad? The final stretch. Kan jeg komme rundt om ham? Det kan jeg sgu. Woo! Sygt nok. Det var ædme med et lolleren event, det der. Wheels beats two fans and a big air mattress any day of the week. I never doubted you for a second. Sådan, Mr. Sausage. Endnu en guldmedalje. Det var totalt weird, det der. Jeg ved ikke, hvad det var for en event, men det føles altid godt at vinde, uanset hvorfor en event det er. Jeg var ikke helt klar over, hvad det gik ud på, det der. Winter Showcase. Nå, okay, det er sådan, det fungerer, så hver gang jeg opbygger med influence, så skifter sæsonerne. Så nu er jeg sådan en 18.000 fra skift sæson igen. Alright. Anyways, boys. Tusind tak, fordi I har set den her video. Appreciate it very much. Vi ses i den næste. Smid en kommentar. Smid et like, hvis I elsker de her videoer. Jeg har prøvet at lave den lidt længere i dag. Selvom det var lidt forvirrende med den der lade, som jeg åbenbart overhovedet ikke kunne finde. Men tusind tak, fordi I så videoen. Anyways. Love you long time. Ja, det var det, jeg prøvede at sige. Vi ses. Hey.